jeg hedder Mette. Okay, det bliver lidt der. Jeg hedder Rikke. Og det her, det er bloggen 212. 212. Og det her, det er vores første video. Og vi er 2 piger. Sjovt nok. Vi er roomies. Og det har vi været i 6 uger. Er det allerede så lang tid? Det tror jeg. Yes. Jeg tror også, det er 6 uger efter. Vi startede i august. 10. august. Har vi årsdag? Ej, okay, så. Og vi går på... Ej, så har vi haft månedsdag. Oh my gosh. Og vi går på Brøndby Idrætsefterskole i Brøndby, sjovt. Vi har Brøndby Sand lige derovre, det filmer vi senere. Yes, vi har den bedste udsigt. Vi er begge skolen, to virkelig. Brøndby fans. Og det er Davu. Skal I lave det? Davu. Ja, og jeg er 16. Jeg er 16. Og jeg er fra Glostrup, og Mette er fra... Viby Sjælland. Ja, Roskilde. Ja. Jeg fandt det helt klart. Så jeg er ked af det, hvis I ikke fandt en skide. Det gør jeg heller ikke. Hun snakker ondt lidt. Jeg kommer fra landet, jeg kan ikke gå for det. Og jeg har faktisk haft en blog før. I skal ikke finde den, og jeg fortæller ikke, hvad den hedder, og du skal heller ikke sige, hvad den hedder. Så det er ret pinligt. Da jeg var meget mindre. Og vi fik lyst til at blogge, fordi jeg synes, det er her sjovt. Og det er mega sjovt at lave videoer, og det er et mega godt minde, når vi stopper på efterskolen. Vi bare kommer til at savne hinanden. Det bliver. Ja. Vi kommer ikke til at savne alle weekenderne lige nu, men gør vi. Jeg kommer også til at lave nogle videoer alene, og Mette kommer nok også til at lave nogle videoer alene, for mit kamera står fast herude. Så hvis Mette er her i weekenden, og jeg er alene den her weekend, faktisk. Det øves. Det kan godt være, at der kommer nogle videoer af mig, Ego, hvor jeg savner Mette, så sidder jeg og græder og savner Mette. Så kan Mette selv følge med i, hvad jeg laver på hendes værelse. Ej, selv for Mette. Ja, men vi går på danselinjen, begge to. Ja. Men går begge to op i fodbold, og begge to spiller fodbold. Ja, jeg har spillet i 7 år. Jeg har spillet i 3. Jeg har hofteopereret begge hofter, så det er sådan lidt... Og jeg var sådan lidt knæ med det. Det var minus. Ja, vi vil lige vise jer vores værelse. Vi har faktisk ret fået værelse. Det efterskolen er et gammelt hotel. Hotel og konferencecenter. Ja. Og restaurantskole har jeg også en gang nu. Så det er faktisk ret pretty nice rooms. Vi går i basis 4. Vi har basisgruppe på skolen, det ved jeg ikke. Folk, der går på efterskolen, ved det godt. Vi har sådan, man har sådan en basisgruppe, eller kontaktgruppe, eller familier, whatever. Ja. Og jeg er den yngste i min familie af 3 tøser. Og jeg er den mellembarnet. Jeg har en tvillingssøster, der er yngre. Vores basisgruppe er Cecilie var nu for en gang, og Cecilie er faktisk fødselsdag i dag. Og det ja, det er ret nice. Cecilie er 5. Hun er boksemand, hun skal da bare med Kalle. Ja, skal vi ikke bare en roomtur? Yes. Holder så meget af dig. Gå nu ind med det. Jeg er inden for helvede. Det er et fokus, Det der fokus, det går fuldstændig i stykker. Nå, så går vi ind her. Der er toilettet. Har vi ordnet? Den der, den skal man ikke sætte sig på. Den er resteret. Så med det skab, det åbner vi ikke. Nej, det er sådan en skohylde. Ej, okay, vi prøver lige at finde overblik her, ikke? Så lukker man her. Det kommer ud på bagefter. Det er sådan en skohylde. Men man kan godt få sådan noget, det er fucking shit. Og så har vi sådan der, og skriver, vi bruger det ikke som skriver. Vi er sådan en elkedel eller sådan noget, whatever. Så har vi sådan der. Makeup. Nej, tøj. Det er Mette, så det er mit. Hvad skal jeg skrive? Så er der mine billeder herovre. Det er meget nice. Så er det vores seng. Vores lyskæde. Det kan jeg ikke huske på. Nå. Og vores, det der, så er der meget ved det inde i. Det der. Har været også ret nice, så vi kan godt lide det. Så er der med det. Hey. Det er faktisk meget fint. Det er fordi mit kamera. Nå, vi... Altså, det er fordi... Grunden til, hvis vi på et tidspunkt kommer til at sidde og glo der, og ikke kigge ind i linsen, eller objektivet, så er det altså fordi, vi har sådan en, så vi kan se os selv, når vi filmer. Det er rigtig smart. Ej, hvor ser jeg tykket ud lige nu. Det er sådan rigtig smart, at... der er sådan en... vi kan sidde og glo ind i. Så vi kan kommer altså meget ofte til at kigge på sig selv, når man filmer. Ja, det er lidt, hvad man har med det. Ja, toilettet. Ret helt klart. Ja, nu må vi se. Der er sådan der... Ja, vi kunne ikke bruge det plads, der var herude, for der er ikke noget plads. Så vi har sådan en hyldeting, sådan hver anden er med det, så hver anden er mine. Det er mig, der bruger den ikke. Der var slukkum. Spændende. Så der er håndvasken. Og mig med det. Yay, vi er over det. Fuck, hvor ser 20 der til. Nå. For klip. Og brugskepinden er vores lort. Det var egentlig faktisk bare vores sofa. Vi kæmper så ret stort.
Så er der sådan mit skab. Med sko. Det er sådan halvt. Så det er sådan... Det her over, de der sko. Det er også ikke mine sko, det der. Ja, helt klart. Det er mine sko. Det er over det mine, og det er over det mit. Og så ligger mit... Jeg ved ikke, det der her. Nå, med det. Ja. Ja. Er det ikke lidt mere skævt, end det plejer? Det er lige meget. Det er meget lidt. Det bliver meget mindre plads. Så kan det være, at du gider fokusere på mig, det er ikke. Jeg tænker fokusere på mig, det derovre. Men ja, det var vores roomtour, og som sagt, hvis I kan lide at følge med, så subscribe eller abonnere, eller whatever det hedder. Ja, pas. For der kommer nogle flere videoer her senere, og jeg har fået klippet dem, fordi det er mig, der står det der. Også fordi det er mit kamera. Jeg har bare intet arbejde, der skal gøre det. Og så har jeg sådan der Mac Mette, hun er faktisk bare med, fordi jeg synes, det er hyggeligt, at vi lavede en blog sammen. Også fordi, som sagt, det er hyggeligt, at man Nu kan ikke se hinanden mere. Og så kan vi så tænke, hvor kæft, hvor var jeg grim dengang. Eller hvad skete der for mit hår eller min øjenbryn? Nå, Jeg tror sgu nok mest, jeg vil sige, hvad fanden er det for en grim hårfarve, jeg havde? Ja, det tænker jeg. Hold op. Eller hvordan satte jeg det? Hvordan satte jeg mit hår dengang, jeg var ung? Sådan her. Ja. Ligesom sat. Det er også rigtigt. Men hvis I følger med, så gør det. Hvis I er klamme og har kun hater, så er det. Hvis I er FCK-fans. Nej, Men mindre I subscribe. Ej, det er ikke fordi I vel, men men vi er sådan lidt. vi er lidt sippet med FCK, for vi kan ikke sådan analsex, og det der, de bliver lavet af. Så vi går lige på. Altså, Ja. Jeg laver nogle videoblogs, har vi ikke sagt det? Jo. Jeg kan godt finde på at lave nogle vlogs alene, og Mette laver nogle vlogs alene, og vi laver nogle vlogs sammen. Mest sammen. Også fordi Mette, hun er fucking retard til at klippe og bruge min kamera. Og Er jeg det? du kan ikke klippe på din computer. Det kan jeg sgu da godt. Kan du det? Det tror jeg godt, jeg kan. Det skulle du have logget ind til vores vlog. Ja. Okay. Det gør vi. Jeg er bare ny. Har varmt. Har rigtig varmt, så smider jeg ikke tøj. Dripper snart. Ja. Fucking Vi varmt. bliver nødt til at stoppe den her videoblog nu. Nå. Hej, hverken. Subscribe og følg mig på Instagram. Ring mig. Cut! Om igen! Om igen! Ej, jeg fik en negl. Nå. Åh, jeg fik en negl. Ja, kom, sæt dig. En kat eller sådan noget. Det er en leopard, der har fået problem. Kom, sæt dig ned. Sæt mig. Skal du sige, fuck du er? Ja, goddag. Om igen! Har du stresset? Jamen, det ved jeg godt. Hvad vil du have, jeg skal sige? Du siger, hej, jeg er Mette. Punktum. Ja, så kommer jeg ud og sætter mig sådan. Ja, det kommer I så til at høre hver gang vi blogger. Ej, ved den her seng, hvor jeg fandt, vi blev til fat i slips. Ja, det kan vi. Ej, jeg kan slet ikke sidde sådan der. Sådan der. Ja. Gæder. Just mongols, man. Du Nå. kan godt også. Ja, så er det klar. På mig bliver det pænt varmt hen. Ja, jeg har det også fucking op. Nå, jeg har snart næsten. Tak, Liv. Ej, nu slik. nej, vi sidder og videofilmer. Nej, jeg er med. Det er Cecilie. Oliver, du skal ikke gå ind og sige, Oliver, gå ud med et slikskab. Oliver, gå ud med et slikskab. Ellers skal du sige hej til videobloggen. Nå, så skal vi lige have en overvågning der igen. Fuck, klipper lige alt det her lort. Nej. Nej. Jeg troede lige, jeg stoppede den. Ja, det skal der være med. Der er bare så mange ting, som du siger, som jeg er begyndt at sige. Jamen, det er bare Det var lige. Hvad satan? Vi vil ikke reagere med det, hvor jeg det her. Det ved jeg ikke. Nej, Hvornår det skal er det mig. Det er mig, jeg får det april. Au! Hvor laver jeg det der? det er godt lige i øjeblikket. Det er så selv. Og hvad er det ironi? Må jeg godt have lov til at have dig? Nej, skal jeg. Du må ikke. Du skal lige tage en lille søster. Nå, men okay. Fordi det er cool. Hvorfor fokuserer jeg altid på dig? Fordi jeg er ærlig. Ej, stop.